med 13 års fødselsdag fra Danilok. Velkommen hjem til regimentets del af Eiserfold 16 og fremstilling af nye værnepligtige for regimentets fane var der festlige elementer ved Daniloks parade den 3. marts. Men paraden på Vordingborg Kaserne var mest en af de sørgelige af slagsen, for den markerede først og fremmest nedlæggelsen af Danilok som regiment. Ja, det er jo en vemodig oplevelse at nedlægge en effektiv fungerende maskine, som Danilok jo har været gennem 13 år. Danilok er blevet nedlagt som en del af forsvarsforliget, og regimentets opgaver overdraget til andre myndigheder, blandt andet til trænregimentet. Og det var trænregimentets chef, der ved paraden fik overdraget Daniloks fane for at tage den med tilbage til Aalborg. Jeg overrækker nu Daniloks fane, som repræsenterer 13 års erfaring og hjerteblod inden for den operative logistik. Anmoder om at passe godt på den i Aalborg. Og med den fane erklærer hele Danilok for nedlagt. Tak skal du have. Så alle opgaverne er, kan man sige, er videreført. Og vi har lagt en stor ære i at få ansvaret overdraget på bedst mulig måde. Så opgaverne bliver løst, og vi har gjort meget ud af, at vores udsendte enheder ikke har mærket, at vi har skiftet ansvar. Og det har sådan set været en succes, fordi de har fået det, de skulle bruge derude. Selvom Danilok er blevet nedlagt, bevares Vordingborg Kaserne. Derfor blev der ved paraden også oprettet en ny myndighed på kasernen, garnisonskommandanten for Vordingborg Kaserne. Den nye enhed har fået lov at sætte mærket fra Falsterske Fodregiment i paraden. Ja, altså det giver jo lejlighed til, at man kommer videre. Og det er jo vigtigt i sådan en fase som det her, at man ligesom begraver tingene, og så kommer man videre derfra. Så det har stor betydning, at vi får lov at bruge det her mærke for korpsånden osv.